Hvad så der, YouTube? Det her det er Simon C, og velkommen til den allerførste episode af Happy Wheels. Så der er ikke andet end at sige, lad os bare komme i gang. Okay, så det vi skal lave i dag, det er simpelthen bare at prøve en masse basket-dunk-baner. Så lad os komme i gang. Okay, sæt. Wow. Wow, fuck. Okay, lad os lige prøve det igen. Sådan der. Åh. Nej, dammit. Okay, det gik ikke særlig godt. Sådan, nej. Helvede. Sådan der. Åh. Nej, pis. Lorte. Øj, der har vi den. Nej. Okay, jeg har egentlig ikke rigtig prøvet det her basket dunk noget her før, så jeg er ikke særlig god til det. Okay, nej. Wow. Wow, fuck. I love the physics. Oi. Oi, scoring. Okay, så den næste bane her, det er også en basket. Wow. Syg dunk. Sindssyg dunk. Lad os prøve den næste. Ball throw. Legend de første. Jeg ved ikke, hvad der sker for de skills, jeg har lige nu. Lad os komme videre. Okay, så er vi ved den her, og... Okay, wow. Shit. Okay. Prøver vi lige igen det der. Okay, den her bane her, den er i hvert fald godt lavet. Specielt basketball. Hvorfor kan jeg ikke gribe fat i den lortebold? Au. Au. Nej, kom nu. Ja, trill ned. Trill ned. Ja, scoring. Mit ben. Au. Okay, så den her, det er en, hvor man selv skal kaste, uden at flyve. Skills. Wow. Shit. Ja. Skills. Okay, så den næste. Do not move. Hold space. Okay, det prøver vi. Do not move and hold space. Det er faktisk fedt lavet. Så de får det til at lave, som om han holder fast i den, så laver det der bevægelse der. Og så... Goal! I'm cool. Okay, det er endnu man skal hoppe sådan. Øj, hvad? Hvad fanden? Kan det ikke bare lade det sådan, men skal slippe? Ja. Nej! Jeg scorede! Slam dunk. Nice. Okay, det er sådan en god en her, hvor jeg ikke starter med at flyve helvedes til. Oi, 5 seconds left. Oi, scoring! Skills. Okay, endnu sådan en dejlig en her. Nej, pis. Vandt med min egen krop. Prøv lige igen. Hvad fanden er det for noget? Ej. Come fucking on. Hvad fanden? Lortebasket. Skal vinde det lort her. Fuck this map. Okay. Do not move and hold them. Okay, endnu en af dem her. Hvad? Det er jo fuldkommen den samme. Hvad? Det er jo det samme. Nå, videre. Okay, den her den har jeg store forventninger til. Face fucking palm. Kom nu. Oi. Nå, okay, bare vær racist. Nå. Okay, jeg ved ikke helt, hvad der er mening. Not shot.
Prøver vi det igen. Oj, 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 oj. Fans. Skills. Endnu en af de her lortebaner. Ja, kom så. Oj. Wow, fuck. Crap shit. Videre. Aldrig levet lortebane. Basketball shooting. Try that. Det er jo den samme som vi prøver til at starte med. Skal lige være legend igen. Okay. Så. Skilling it. Okay. For helvede da. Det sker hver gang jeg starter. Kraftedme om jeg gider det pis. For helvede da. Wow, I got a dick. That's what you call a dick of steel. Fuck, nej. Okay. Wow, jeg gjorde ikke engang noget. Nope, om jeg gider det. Kedelig lort. Okay, ja. Jeg prøver lige igen her. Hvad sker der? Okay. For helvede. Prøver vi lige igen. Sådan der. Scoring. Der. Ja. Og så har vi en scoring igen. Det er løgn. Kom nu. Kæmp for det. Yeah! Winner. Nice. Næste bane. Hvad sker der for, at den her fucking bane, det er næsten altid det samme. Hvad? Røg den igen? Den er en røg ind. Ja, man. Hvad sker der? Face, palm. Wow. Det er en god måde at bede om 5 stars på. Fuck that. Okay, så er den her igen. Er du det kraftedeme for meget med det pis der? Gider jeg sgu ikke mere. Oj. Jeg sidder og hygger mig i en basketkurv. Nej, jeg vil ikke ned. Fandens det lort. Okay, jeg skal score. Helvede. Sådan. For satan er det irriterende. Ja. Fuck nej, om jeg gider med det pis der. Den her fucking map igen. Okay. Wow, fuck. Høj. Man kan ikke nå den der. Hvad fanden er det for noget? Man kan ikke nå den. Kan jeg score med mig selv? Nej. Jeg kan ikke nå den fucking coin. Giv mig. Fast. Helvede det også. Jo, kom. Det var tæt på. Han vinder det hele. Skills. Amen. Hvad regner de med? Det er jo lart det her. Det er jo lige til at lukke op og skide i. Jeg giver op. Det var så det for den her episode af Happy Wheels. Jeg håber I nød det, men
Det var i hvert fald en masse lortelevels, jeg kom igennem der, men jeg håber, I vil subscribe til kanalen og like videoen og add den til jeres favorit, og så ses vi igen næste gang. Hej hej.